Moin Kneider. Velkommen til den her YouTube-video. I dag skal vi kigge lidt på hotmissen. Det er en PGO Hot 50 SP. Fuld standard, eller i hvert fald original standard cylinder med en Leovins TT-knæk på. Fra en anden maskine, som vi lige har lavet en rigtig grim svejsning deroppe bagved for at få til at passe op på. Men ja, det er hotmissen, vi skal lave. Der ja, der sådan som sagt Leovins TT-knæk på. Og så har vi en bitte multivar herinde bagved. Og så standard, eller originale karburator og det hele, det er bare standard, bortset fra multivar. Og så en lille knæk på. Men i dag, der skal vi dyse den om. Og måske sætte en anden kobling i. En strammere kobling. For at få den til at bide noget mere, fordi den har ikke noget bundtræk, men så når den kommer op på de der... Lige de første 10 km i timen, der har den ikke noget træk, men så når det kommer deroppe, så vil den gerne bole. Vi skal lige nå momentet på den. Så vi skal lige finde ud af, hvordan vi kan få den bundtræk helt nede på bunden af og hele vejen op. Ja, så han kan få den på vakke ud. Det skal han jo lave pænt. Ja. Men vi rydder lige op, og så vender vi tilbage. Så det, vi lige skal i gang med nu, det er, imens Lasse lige rydder op, så skal vi til at tage luftfilteret af. Karburatoren af, kickstarterskjoldet af, varjoen ud og koblingen ud. Så det vil jeg lige begynde at gøre nu. Vi skal bruge en 14. Det er for dem, der er. Vi har en 14. Der. Okay, nej. Der. Det er på alle nøglen. Godt spændt. Så. Så kan vi tage fat her. Til det heroppe. Så kan vi klemme remme skiven. Så vi skal lige have skiven ud. Ja, så lige skiven ud. Ja, sådan der. Så er skiven ud. Ja, ja, det er sådan der. Tag med jorden. Så har vi remskiven. Og hvad er noget koblingsklokken? Jeg tror, det er standard, er det ikke? Jo. Det kan godt snå ved. Har vi noget racer? Hvor er jo? Ja. Ja. 100% lovlig, original standard. Ja, det skulle endda standard ruller. Hvad er det standard? Så vi prøver lige at finde noget ruller og noget trykferier, og så vender vi tilbage, når vi har fundet noget godt nok. Yes. Hvordan? Vi tager lige plads og lag. Den er fandme støvet. Der er noget støv på bakkeren. Så tager vi lige mikrofiber ud, så vi ikke gør noget skade på bakkeren herinde. Hvis man lige skruer stikken lidt mere. Ja. Bevæger den ud af. Sådan der. Og så kører vi ind af. Så vi sætter fast. Så tager vi venstre. Skruer den ind, så den sætter godt fast. Ikke godt sluk. Så tager den sådan. Trykker vi den ned. Så får vi lige klausen her, det her. Skruen ud af. Så tager vi den op. Har vi den første slags begrænsning. Ja, til styren. Det gør, at remskiven ikke kan lukke helt ud. Så det skal vi have ud. Eller i, fordi den er lovlig. Ja. Så hvad det her? Har vi god tryk? Sådan. Til Hansen Semi Tune. Eller standard kobling. Med standard trimsæder i. Standard tryksæder. Så ser vi bare ovenpå. Skifter på grund af det slidt.
den her, den passer ikke på den her, den her type standard tryksætter, men vi smider bare det i. Så går vi over i sofaen herovre på hjørnet, eller en stol, skubber vi nu til siden, så skal vi til at have benpres. Det er cirka 18 kilo benpres det her, så sætter vi ned her. Det kan godt være, at jeg skulle bare gå ned og tage noget 10 kilo benpres. Men sætter vi den på. Lige med at ramme. Ramme hul, det er du ikke så god til. Ja, lige at ramme gevindet. Er det bedre det? Ja, selvfølgelig. Ja, ja. Sådan. Så er det gul med gul på. Helt standard. Det er bare farven, jo. Vi kører gul til her. Mm. Det er design, det er... Det er fordi, det er, hvad, når I kan se, der står det der fake taxi der på siden, det er, det er også gul, jo. Så er vi nødt til at køre noget gul. Også her. Der skal jo være spil hele vejen rundt på selve scooteren. Det skal være ret porno. Så... Og nummerpladen er også gul. Ja. Sådan en kører vi med, jo. Ja, ja da. Politiet altid kan se. Ja. Det er normalt, man gør det. Så sætter vi en i her. Det er godt. Og ikke spændende over. Det er træls. Det vil jeg godt nok lige have lov til at sige. Så skal vi se, hvad der er. Spænder vi lige den lidt mere ind. Så får den lige sådan. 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 Så lige en ekstra gang. Sådan der. Lige en ekstra gang for held og lykke. Så finder vi, kommer vi herover. Så finder vi dæktusen. Shakeren. Åbneren. Tager vi her, hvor vi kunne se en gammel streg. Du kan godt se, de har slet ikke spændt nok for fabrikken. Den er helt derhenne. Det du ikke. Så sætter vi en ny streg, som går herned. Både fra gevind af, så herfra og så ned på koblingsflokken. Så vi er sikre på, at det ikke drejer sig. Når der er, vi laver service på, nu, hvor vi skifter sådan noget som gear i det. Så tager vi den her. Hvor har vi remmen? Den ligger der. Remmen. Sikker om der er omløbsretning på. Eller det grønne op er jo. Nej. Sådan der. Så laver vi bare så teksten, den løber en samme vej, ligesom... som det gør. Altså sådan, eller som det drejer rundt. Sætter vi den ind. Sådan. Så tager vi vores variator. Så for glidrøret, det går let. Hold da op. Gik meget let. Og så ruller vi det her. Så har vi nogle nye ruller. Nogle 5 og 6'er. 5,5 og 6'er, ja. 5,5 og 6'er. Der skal ikke være så meget forskel, hvis det er, du gør det. Så hvis du har nogen med den her kant her på, så skal den pege op imod. Ja, være tættest på den kant der. Og så når det er forskellige, så prøver du først den ene slags i, og så den anden slags. Og så den anden slags. Og den anden slags igen, så du sådan har de forskellige hele vejen rundt. Det er jo ikke noget, du har den ene vægt herovre og den anden vægt herovre, fordi så fucker det hele op, så bliver din krumtop skæv. Så løber det skæv sådan her. Det er også derfor, du skal sørge for, at dit svinghjul er i balance, hvis du... Det må du ikke slå på. Altså, du skal ikke slå på noget, eller koblingsflokken eller sådan noget, fordi det drejer så hurtigt rundt, så det vil simpelthen... Det vil få det ud af balance, og så er der et eller andet, der går at lege, eller uheldigvis at... For eksempel her, der kunne krummetappen gå ved det, altså, fordi det kommer så meget ud af balance. Så det er ikke godt. Der tager vi den. Altså, vi remskiver den sammen. Sådan. Skubber vi den ind. Sådan. Tager vi skiven på. Sådan der, så skiven på S. Sådan. Der kan vi sætte blæsehjul på. Blæsehjul, meget jo yderside, eller hvad man lige kan kalde det. Ja, fandme ikke dernede. Så får vi den på. Bold på. Sørg lige for, at vi skruer det godt stykke ind med fingeren først, for at vi ikke ødelægger stråleren derinde. Sørg for, at det hele det sidder i hak, så det ikke kan give sig. Til at vælge nøglen. Fuld gas. Kør den ind, så lige ved. Så sætter den fast. Så tager vi stoppen. Det er den her.
Det var altså ikke. Nej, det var sgu ikke. Den er her. Den er... godt mørket. Det er fint. Ser du den her på? Glem lige skiven. Sådan der. Skruer vi den her på. Sådan. Så sidder det fast. Så tager vi koblingsskjold, og så skruer vi bare, kickstartskjold, undskyld, og fyrer det på, hvad den også havde, ligesom vi så i timelappen lige før. Yes. Så det gør vi lige. Yes, jamen vi har lige, skiftet ruller til 5,5 og 6, og så har vi skiftet trimfjeder til gul, og trykfjeder til gul, og ellers så er det bare standard, og så er det multivej. Og så har vi sat låsskruen lige over en halv ud. Og nu trækker den helt på bunden af. Og så er det med, bare kommet og hand i den nu. Nu vil vi fandme gerne blæse. Det er jo ud med lidt. Jeg tror godt, den kan lave en god brænder. Ja. Men i 30 dage, tror jeg også godt, du kan købe bare med lidt. Ja, måske lige 35 dage, så det kniver lige andet der. Men, Ja, det tager sgu lidt lang tid at springe det bagdæk der med 35 km i timen. Ja, men den er jo... E10 godkendt udstødning. Jeg fandme. Ja. Det er godkendt. Jamen, så siger vi tak for i dag. Jamen, der ryger lige nogle stemningsbilleder af Hot Missen. Af Hot Missen, så... Ja, det er 10 spændere og stemning. Vi ses næste gang. Moin, du! Han er fuldt fokuseret i kvarteret, jeg minerer. PJ bag i nakken, man kunne ikke se ham mere. Fuck os dem. Fuck os dem. Han solgte i kvarteret, produktion så interiøret. Shorter i kvarteret, det var veldokumenteret. Fuck os